Jamen, vi kan bare mødes på hotellet, så. Hvornår tager du afsted? Du sidder i toget? Nå, okay. Jamen, kan du så ikke bare komme herhen? Så kører vi sammen. Ja. Har du fundet ud af, hvad du har lyst til at lave, mens vi er? Om jeg tænker på udstillinger og den slags, ikke? Ja. Nå, ved du hvad? Vi snakker bare sammen, når du kommer, ikke? Ja, hej hej. Ja. Ja, vi er klar, når du er klar. Jamen, det er jeg faktisk nu. Din kone? Min kæreste. God idé at kombinere arbejde med lidt forløjelse. Ja, det er sjældent, man har mulighed for det. I vil elske Helsingør. Jeg skal huske at give dig navne på nogle gode restauranter. Skal jeg indlede, eller? Nej, det behøver du ikke. Nå, godmorgen. Til dem af jer, der ikke kender mig, jeg hedder Thomas Lacour, og jeg arbejder i rejseholdets drabssektion med ansvar for gerningsstedet. Og jeg skal have fornøjelsen en times tid i dag, og igen i morgen, og fortælle jer lidt om nogle af de muntre sager, vi arbejder med. Den, der bekæmper et uhyre, skal passe på, at han ikke selv bliver til et uhyre. Det er Nietzsche, og det har sjovt nok ført til en af de mest hårdnakkede myter inden for vores branche, nemlig den, at man faktisk er nødt til at blive lige så uhyrlig, som drabsmanden han er. At vi simpelthen bliver nødt til at ligne ham så meget, så vi kan fange ham. Og jeg har en nyhed til jer. Vi ligner ham allerede. Ni ud af 10 drabsmænd i det her land, de er ligesom os, der sidder i det her rum. Den eneste forskel er bare, at de af den ene eller anden grund er blevet presset helt ud til grænsen. Og fordi de ligner os så meget, så begår de elementære menneskelige fejl. For der er ikke nogen, der begår drab, uden at efterlade sig spor. Og vores opgave er så at finde de spor. Og hvordan det som regel lykkes, det er så det, jeg vil prøve at fortælle jer lidt om. Og så skal jeg jo lige fortælle jer, at den sidste tiende del, det er psykopaterne. Og dem ved vi aldrig, hvad vi har. De har deres egen logik. Ja, lad mig give jer et godt råd. Prøv så vidt muligt at undgå de sager, for det er ren frustration. Jeg kører selv, ikke? Hvad sker der? Vi har lige fået en melding. Der er fundet et lig lige herude i skoven. De vil godt have, at jeg tager med derud. Hvad skal jeg? Bare tage hen på hotellet, eller? Nej. Du kan komme med. Så kører vi bare sammen senere, ikke? Det her er jeres. Hvem er det? Et barn. Det er en dreng. Cirka 10 år. Thank you.
dag i Rigspolitiet. Ved vi, hvem han er? Nej. Der er ikke noget navn nogen steder. Der er ikke noget af hans lommer. Hvem er hun? Det er Bøjsens assistent. Jeg vidste ikke, han havde været assistent. Hej, Jan. Kom med. Det er min assistent, Dorte Finsen. Hej. Hej. Hvad siger du? Jeg tror, han er kvalt. Det vil vi mere om i aften. Til gengæld så er jeg sikker på, at han har ligget her et par dage. Jeg vil faktisk sige, at han kan have ligget op til en uge. Hvad ellers? Fuldt påklædt. Der er en del rifter og skrammer, ser vi nærmere på. Vi er 12.10, vil jeg sige. Dinget. Ja, hej, Gammelgaard. Jeg vil altså mere sige 10.12. Jeg har selv en søn på 12. Hvad så med Sverige, Norge, Tyskland? Jamen, jeg er helt enig. Tak fordi I kunne komme så hurtigt. Jeg overlader ordet til drabschef Ingrid Dahl fra rejseholdet. Tak. For 4 timer siden blev der i Tejstrup Hegn her fundet livet af en 10-12-årig dreng. Og det ser ud som om, han har ligget i skoven cirka en uge. Og vores problem er, at vi ved ikke, hvem drengen er. Og der er heller ingen, der har efterlyst en dreng i den alder. Kan det være en udenlandsdreng? Altså, vi har tjekket nabolandene. Der foreligger heller ingen efterlysning i Sverige, Norge, Finland eller Tyskland af en dreng, svarende til ham, vi har fundet. I det stykke papir, jeg har fået, er der en beskrivelse af ham. Og så er der et foto af tøj, svarende til det, han havde på. Og trøjen er lavet her i landet. Så indtil videre går vi ud fra, at drengen er dansk. Hvem fandt ham? En løber i skoven. Men personen er temmelig chokeret, så vi har lovet, at vedkommende bliver fredet. Men vi er naturligvis meget interesseret i at høre fra folk, der har færdes i skoven inden for de sidste 10 dage, da der har været efterårsferie, hvor man har været tale om en del. Og så er vi ikke mindst interesseret i at høre fra personer, der kan hjælpe os med at finde frem til, hvem drengen er. Kan det virkelig tænkes, at en dansk dreng i den alder kan være forsvundet en uge, uden at nogen savner ham? Nå, det interview med TV-avisen. Ja. Det var alt, hvad vi havde nu. Tak fordi I kom. Hvad tror du, den egentlige dødsårsag er? Det er sexmord. Var han begravet? Ja, det er alt, hvad vi har for nu. Tak skal I have. Han har ligget i skoven cirka en uge. Det er IP. Og der foreligger ikke nogen efterlysning. Ja, så derfor er vi meget interesserede i at høre fra folk, der kan hjælpe os med at finde frem til, hvem han er. Altså Kirsten. Det er en lille smule ubelejligt. Jens, hvis jeg skulle vente på, at det var belejligt, så talte vi jo alle sammen. skal du ikke på salet? Jo, jeg er helt sikker på, at det bliver fantastisk i aften. Hvor ville jeg ønske, du var her? Ja, det ville jeg også ønske. Ved du, jeg lægger bare en billet til dig. Du kan bare komme i pausen. Jamen, Kirsten, jeg kan jo ikke. Det kan da godt være, at jeg bliver færdig. Vi er jo lige startet. Du når lige at komme hjem fra Odense, og så er du væk igen. Jeg skal stå på scenen for en fuld sal, og jeg er bare så skide nervøs. Men hvem bekymrer sig om det? Problemer? Nej. Hej. Godt, lad os komme i gang. Hvor er det dejligt at se jer alle sammen en lørdag aften. Det er så forfærdeligt længe siden. Hvad kur lægger du ud? Ja. Jeg fik teknikere fotografier af drengen. I kan lige lade den gå rundt. Hvordan ser der ud derude? Det er helt mørkt. Men jeg bedte dem om at fortsætte med lamper. Altså, det har jo regnet en del her på det sidste, ikke? Men jeg håber stadig, at vi finder nogle bilspor på stien derude. Eller hvem siger, at han har kørt i bil derude? Altså, hvis du skulle transportere et liv, ville du så ikke bruge en bil? Hvad hvis han er dræbt der, hvor han er fundet? Så han selv er gået ud i skoven med drabsmanden? Ja. Gabi,
Hvad? Drengens trøje? Fandt du ud af noget? Jeg har tjekket det. Det er et mærke, der bliver solgt i hele landet. Det bliver nærmest umuligt at spore den. Det er det, vi fandt på dig. Det er den fulde politiske regn. Er du for en lille regn? Okay. Jo, nok. Vi sender den. Okay, jamen det skal være her. Tak skal du have. Her, der er en til, der har set det samme her. En cirka 35-årig plysset mand, der forlader sin bil og trækker afsted med en cirka 10-årig dreng, der græder og råber, at han vil gerne hjem til mor. Er det samme sted? Ja, det er P-pladsen ved Julebæk, og det er også i mandags. Og også en hvid pickup? Ja. Gabi, kan du se, hvor mange der er en hvid pickup her i området? Mhm. Prøv lige. Hvor mange, siger du? 3 hvide Nissan pickups. Eller Kur Fischer er i gang med at undersøge, om en af dem tilhørende. 35-årig mand med meget kort hår. Okay, tak. Hvad er det for nogle forældre, der ikke tavler deres 12-årige søn i en hel uge? Godt spørgsmål. Tager du tilbage bagefter? Hvad tænkte du på? Ja, ikke noget bestemt. Det er bare small talk. Hey, Jan. Hej, skat. Jeg har det. Tak skal du have. Hej. Hun er fandme bare så dygtig, den pige. Hvor gammel er hun? Hvad tænker du på? Ikke noget. Skal vi gå ind? Ja, hej. Vi er på den sidste adresse nu. Og der er lukket og slukket, og carporten er tom. Men kan I ikke finde en mobiltelefon på ham her, så vi kan få fat i ham? Ja. Og så ringe tilbage til mig, når jeg får den, ikke? Det er godt. Hej. Okay. Men hvordan er hotellet så? Nå, men det er der altså noget. Helene, jeg er nødt til at løbe nu. Ja, det er svært at sige. Det bliver sgu nok lidt halvsent. Ja, okay. Hej, hej. Det tager hun fint. Ja, det gør hun. Ja, hun ved jo, det kan være anderledes, ikke? Ja, men jeg skulle have valgt en psykolog. Eller en strisser. Og Mille har vel efterhånden vendt sig til, at du tager afsted hele tiden, ikke? Nå, ja. Og det var svært ved at vende sig til, at komme hjem en gang imellem. Er der problemer? Ja, det må man sige. Det vil ikke være at gå i stykker. Ved du hvad? Det tror jeg faktisk, det er. Har det noget at gøre med... Ida? Du er det Ida, du mener? Ja. Nej, nej. Hun er... Ja, hun er jo gift, og... Det har været sådan her længe. Det er som om, jeg skal have dårlig samvittighed, fordi jeg har været væk. Så skal jeg have dårlig samvittighed, når jeg er hjemme. Så skal jeg have dårlig samvittighed, når jeg tager væk igen. Ja, det er Fischer. Ja. Jamen, vent lidt. Jeg tror, han kommer her. Ja, jeg kan ikke se frisyrerne. Han har hue på lige nu. Og det er, jeg tror, du går og snakker med ham, ikke? Fanden så travlt du har, hva'? Hvad hedder du? Sune Møller. Sune Møller? Hvem er det? Det er Jannik, det er min søn. Hvor gammel er han? 10. Hvor bor han? Hos dig? Hos sin mor. En gang imellem hos mig. Hvad er det her? Det er bare nogle kasser. Det er bare nogle kasser? Ja. Nogle af jer, der ryger.
Hvordan går det her? Her går det da virkelig godt. Var der held med den hvide pick-up? Ja, masser. Men det er nok en sag for vores kolleger derovre. Smugler cigaretter, det handler om. Men det var ham, der slæbte afsted med drengen, der ville hjem til sin mor. Men knægten lever i bedste velgående. Ja, de var taget i skoven for at lede efter deres hund, der var løbet væk. Rottweiler ved navn Alice. Men det gad ungen ikke. Og hvad med vores dreng? 21 henvendelser. Ja, de fleste fra folk, der ikke har set naboens søn et stykke tid. Ja, vi har tjekket de fleste. Alle sammen negativt. Vi er meget nogle få, der har bortrejst. Det er stadig efterårsferie. Okay. Hvad sagde abduktionen? Han er kvalt og seksuelt misbrugt. Men der er bevaret sæd, så vi kan lave en DNA. Okay. Hvad med rifterne? Ja, dem har han fået efter, han er død. Og så havde han en torn ved venstre håndled, der stammer fra en brumpebusk. Der er ingen brumbær på findestedet. Det er du sikker på? Jamen, jeg er slet ikke på brumbær i området. Det understøtter din teori om, at han ikke er dræbt på findestedet. Og vi har heller ikke fundet nogen dækspor, eller har vi? Nej, det tror jeg ikke. Jeg venter at høre fra teknikeren når som helst. Okay. Hvis der ikke er brugt en bil, hvordan er dræbte så bragt derud? Den er 11:30. Skal vi ikke få noget søvn? Jo. Godmorgen. Godmorgen. Hvad er klokken? Den er lidt over 8. Det blev sent i aftes. Jeg tror, den er 4:30. Der var meget at læse. Hvordan går det? Altså, teknikerne, de har stadig ikke fundet noget i skoven. Og drengen har dræbt et andet sted, det er jeg ret sikker på. Jeg ved bare ikke, hvor. Har I fundet ud af, hvem han er? Hvad er det? Jeg drømte om ham. Om drengen? Han havde et navn. Hvad hedder han? Jeg kan huske det. Og der var også alt muligt andet. Ja. Nå, det er lige meget. Hvorfor du op nu? Jeg havde tænkt mig at tage tilbage til Holbæk. Ordne alle bunkerne på min skrivebord. Nå, det var da en hyggelig søndag. Har du noget bedre forslag? Ja, det havde jeg jo håbet. Du må undskylde det her, ikke? Det gør ikke noget. Nå, måske... Jeg kan i hvert fald køre dig så, ikke? Nej, jeg tager bare en taxa. Nej, ved du, jeg skal i gang alligevel. Nej, du skal blive liggende. Du har kun sovet 3 timer. Jeg gider slet ikke høre på det der. Jeg kører dig. Det kan jeg ikke. Ikke på det grundlag. Åh, kom nu. Du er eksperten, ikke? Okay, så bliver det med alle forbehold. Nej, det gør det ikke med nogen forbehold. Jo, Thomas. Okay, jeg vil tro, og jeg mener tro, at jeres gerningsmand, han bor alene. Og formodentlig er et ret kontrolleret menneske, hvor relæet pludselig kan slå fra. Og at han har en meget begrænset omgangskreds. Og hvad? Og at han har svært ved at få et forhold til en voksen kvinde. Jeg er glad for det sidste. Du var lige ved at tro, det var dig, jeg talte om. Hvad sker der? Det er sgu derhen. Hvad? Thomas, hvad fanden sker der? Hvad, skal jeg selv gå ned til stationen, eller hvad? Ah. Nej, undskyld.
var fuldstændig livagtigt. Den kran der, den var der, og affaldsposerne og papkasserne og det hele. Var hvor? I min drøm. Men du behøver ikke sige noget. Ja, det siger jeg heller ikke noget. Hvad fandt du i de der affaldsposer i din drøm? Den døde drengs rygsæk. Var der noget i den? Ja. Hans sygesikringskort. Thomas, jeg tror, du skal tage tilbage og sove på timer mere. Ja. Ej, jeg skal sgu på arbejde. I de der bukser der? Morgen. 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 Først marinløst og så direktørtider. Hvor lang tid blev du ved i nat? Nå, det er ikke så galt. Men der er stadig ikke tegn på en bil i skoven. Hvad sker der her? Ja, det er noget, vi lige har fået ind. Det kan være noget. En rygsæk? Ja, det ser sådan ud. Hvor er den fundet ind? Ved havnen. Hvor på havnen? Det ved jeg da ikke lige præcis. Hvad har vi? Lidt tøj. Og hvad siger størrelsen? Det passer meget godt. Ja. En trøje. Ikke det samme mærke. Toiletsager. En bog. Harry Potter. Hvor der ikke står navn i. Og så har vi en mobiltelefon. En tast P-kode, det er klart. Det var det. Det blev ikke meget klogere af. Er der ikke et sygesikringskort? Der er ikke mere i. Hey, prøv lige at se, der må være et sygesikringsbevis et eller andet sted. Det er bare en tanke. Martin Simonsen. Stockholmsgade 22. Østerbro. Ja. Han er 11,5. Det kan godt være vores dreng. Vi får det der til København. Jeg skal nok klare det. La Cour. Jeg savner dig. Jeg skulle ikke være taget hjem. Jeg har lyst til at tage tilbage. Jamen, det synes jeg, du skal. Jeg beholder bare værelse. Forstyrrer jeg? Er der midt i noget? Jeg er i København, ude på teknisk afdeling. Ved du, hvad vi fandt tidligt i morges nede på havnen? En barnerygsæk. Det er løgn. Hvad var det i den? Jamen, der var det samme, som det jeg drømte. Har du oplevet den slags før? Ja, det har jeg faktisk. For nylig på Fyn. Hvad tror du, det er? Du har haft et klarsyn. Det har psykologien masser af eksempler på. Thomas, vi falder højst en tiendedel af, hvad der foregår i vores bevidsthed. Du må bare se sådan på det. Du har fået en gave. Så du trykker bare ved at blive tosset? Det sagde jeg ikke noget om. Ja, det kan også være, at det bare er en tilfældighed, ikke? Måske er det slet ikke hans rygsæk. Vi er i gang med at samle dine fingeraftryk. Ja, ved du hvad, jeg ringer tilbage, ikke? Goddag. Ulf. Nå. Søndagshygge. Åh, ja. Hvordan går det? Vi har identificeret drengen. Det er Martin Simonsen. Han er 11 år, og han kommer fra København. Hvad har du der? Det er Lasse-sagen. Jeg synes, I skulle tage den med i jeres overvejelser. Du mener, det kan være samme drabsmand? Ja, muligheden foreligger. Ulf, jeg ved godt, hvor meget det plagede, at I ikke fik knækket den sag. Ja, det er 2 år siden. Forældrene ringer stadigvæk til mig. Jamen, det er jo slet ikke samme mønster. Hvordan? Ja, altså for det første, Lasse blev knivdræbt, og Martin er blevet kvalt. De blev begge 2 seksuelt misbrugt.
Lasse, han blev fundet ved Nyborg, og Martin i Helsingør. Altså... Jeg vil ikke desto mindre tillade mig at efterlade den her. Det er også okay. Okay, jeg støtter dig. Tak. Nå ja, vi har jo taget DNA-test i begge tilfælde, så... Det var jo ikke så længe før at finde ud af, om det er den samme. Men vi skal vel også have underrettet hans forældre. Det er sat i gang. Hvem har du givet det mundre job? Ja, mit navn er Thomas Lacour. Er det Anne Mette Simonsen? Ja. Det er fra politiet. Må jeg lige tale med dig en øjeblik? Nå! Undskyld, ja. Nu er jeg med. Jamen, kom bare indenfor. Tak. Ja, jeg var gået i seng. Jeg har rejst hele natten og sovet elendigt i flyet. Men jeg var heller ikke klar over, at I ville være så hurtige. I har fundet den? Undskyld? Ja, min bil. Og har du meldt din bil stjålet? Ja. Ja, den var der ikke, da jeg landede i morges. Nå, er det ikke derfor, du er kommet? Er din mand hjemme? Nej. Jeg bor her alene med min søn. Lige nu er han hos sin far i Nordsjælland. Din søn hedder Martin. Hvad er der sket? Martin har været udsat for en ulykke. Hvad for en ulykke? Han blev fundet i en skov i går formiddags. Hvad er det, du siger? Jeg er meget ked af, at jeg måtte fortælle dig, at Martin er død. Jamen, jeg tager fejl. Altså, Martin er hos sin far i Ålsgård. Så tag dog den telefon. Jeg siger jo, at I har taget fejl. Det ville jeg ønske, vi havde, men det har vi desværre ikke. Det kan sgu godt være, at Inger havde ret i, med sin berømte fornemmelse, at det ikke er den samme drabsmand. Ja. Ah, det er så dejligt sted her. Hvordan går det ellers derhjemme? Det er udmærket. Hvornår har du sidst talt med Kirsten? Nå, har jeg nu også pligt til at meddele det? Nej, selvfølgelig har du ikke det. Jeg har sgu også været meget i tvivl, men jeg skulle fortælle dig det her. Hvis det er noget vedrørende min kone, så er det måske en meget god idé. Den forestilling, der blev aflyst i sidste uge. Nå, der var en kollega, der besøgte. Det var Kirsten. Hun var så beruset, hun fik ikke lov at gå på scenen. Hvor har du det fra? Ja, hun ringede til mig. Hun bad mig om at hente hende. Hun sad på en bodega, hun var så kanonfuld. Jeg har aldrig set hende sådan før. Hun ringede til dig. Hvorfor det? Ja, du var da for helvede i Odense. Så var det jo meget heldigt, at du var i nærheden. Hun trænger til hjælp. Hvis det her, det fortsætter, så... Så får hun sparket. Så er det slut med den karriere. Altså, før du kommer for godt i gang. Jeg har talt med Kirsten i morges. Forestillen går aftes, ikke glimrende. Ikke glimrende. Tulleligt. Ja, jeg var der. Ja, hun kom igennem, bevares, men når man kender hende sådan, som jeg gør... Nå, når man kender hende sådan, som du gør, hvad så? I hjalp mig, da jeg mistede min kone. Jeg vil gøre alt for at hjælpe Kirsten. Ja, efterhånden gået op for mig. Forstår du for helvede ikke? Det er dig, hun har brug for! Forstår det dog! Er I sikre på, at I er parat til det her? Først og fremmest, så skal vi danne os et billede af, hvad Martin foretog sig op til det tidspunkt, hvor han mødte manden. Forrige fredag, da efterårsferien begyndte, der tog Martin til Odense for at besøge Rasmus og
og hans familie. Martin har gået i klasse med Rasmus, indtil han flyttede til Fyn. Rejste Martin alene? Ja, det havde han jo gjort før. Altså, han var jo også vant til at tage op og besøge sin far. Hvor lang tid skulle Martin være i Odense? Ja, bare til søndag eftermiddag. Rasmus' forældre har fortalt os, at hele familien satte Martin på toget med afgang fra Odense søndag kl. 17.47. Jamen, det var også det, vi havde aftalt, og så var det så meningen, at vi skulle holde efterårsferie sammen, men så kom der noget i vejen med, ja. Jeg er ansat i Røde Kors, og vi kan blive kaldt ud med meget kort varsel. Så søndag eftermiddag, så spurgte de, om jeg kunne flyve til Genève. Så jeg prøvede at ringe til Rasmus' forældre, men de var åbenbart på vej til toget. Så ringede jeg til Martins mobiltelefon, men han havde slukket telefonen, fordi han gerne ville spare på batteriet. Så jeg indtalte så en besked på hans telefonsvarer og sagde, at jeg blev nødt til at rejse et par dage, at jeg havde snakket med min mor, at han bare kunne tage derud og være. Fordi det var meningen, at jeg bare skulle være væk et par dage. Hørte du fra Martin? Ja, han ringede, da jeg var i bad. Og så indtalte han så en besked på min svarer, at han havde talt med sin far. Og det var så heldigt, at Sten netop var i København, så derfor så kunne han tage med ham hjem til Ålsgårde. Og så sagde han, at jeg bare kunne ringe til min mor, siger han ikke kom. Hvorfor ringede du ikke og tjekkede det? Fordi jeg troede på ham, at de... Jamen, jeg var på vej til lufthavnen, og taxaen stod og ventede. Jamen, har du ikke en mobiltelefon? Jo, jeg har en mobiltelefon. Jamen, hvorfor ringede du så ikke? Fordi det altid er til ulejlighed, når man ringer til dig. Hvad fanden mener du? Altså, Sten, jeg orker ikke det her, vel? Og Martin, han havde også, når man byldrede om ham. Ja, men det gør børn jo i den alder. Den søndag, var du hjemme den søndag? Vi var i Sverige frem lørdagen i vores nye hus. Men jeg havde min mobiltelefon tændt hele tiden. Og Martin, han kendte det nummer? Selvfølgelig. Men du hørte ikke fra ham? Nej. Hvad gjorde du, da du fik beskeden fra Martin om, at han havde en aftale med sin far? Jeg ringede og aflyste min mor. Så ringede jeg fra Genève og fik igen fat i hans. Hans telefonsvarer. Kan du huske, hvornår du ringede? Søndag. Jeg ved det ikke. Er det vigtigt? Ja, fordi Martin har ikke noget at aflytte den besked. Så det kan give os en fornemmelse af, hvornår han har mødt manden. Jeg ved det ikke. Vil det hjælpe, hvis du hørte din egen besked? Ja, måske. Hvad har I det? Ja, fordi vi har fundet Martins mobil. Det lykkedes os at åbne den. Ja. Skal vi høre det? Ja. Hej Martin, det er mor. Jeg håber, du rigtig hygger dig op hos din far. Nu skal du høre. Jeg er nødt til at flyve videre til Somalia og kommer desværre først hjem på søndag, men jeg har talt med mormor. Du skal bare ringe til hende, hvis ikke du kan blive hos din far. Jeg er ked af det, men det er en rigtig dum verden, vi lever i nogle gange. Ha' det nu rigtig godt, min skatte, ikke? Jeg glæder mig til at se dig igen, ikke? Kys, kys. Det er fandme utroligt. Du har været væk en uge, og det eneste, du taler med, er en telefonsvarer. Kunne du for helvede ikke ringe hjem fra Somalia og tjekke, om han var kommet frem? Jeg tror du ikke også, jeg prøvede det? Nej, ved du hvad? Det tror jeg fandme ikke, du gjorde. Du har så travlt med at frelse verden. Skal vi holde en pause?
Hvorfor tror du, at Martin ikke først ringede til dig? Hvorfor tror du, at han ville overraske dig? Jamen, det har jeg da ikke nogen anelse om. Fordi han aldrig kunne lave en aftale med dig. Du har brændt ham af de sidste tre gange. Han troede, at du ikke var interesseret i ham. Fald med løg. Hvorfor tror du, Martin han kunne finde på at gå med en fremmed mand? Hvad tror du, en 11-årig dreng savner mest i verden? Ja, det er mig. Jeg har lige fået svaret på DNA. Det er samme gerningsmand. Er du der? Ja, jeg er her. Det må jeg sige, så har du ret. Jeg tog fejl. Undskyld. Hvad sagde du? Jeg siger, jeg tog fejl. Jeg tror lige, jeg sætter et kryds i min dagbog. Jeg har forstået, at Martin stod på toget i Odense. Jeg ved ikke, om du har haft stunder til at øje Lasse-sagen. Nej, det må jeg indrømme. Så er det nok på tide. Ja, det er du nok ret i. Ja. Hej. Hej. Okay, så står vi med et dobbeltdrab. DNA-profilen passer også på Lasses morter. Og så påpegede Ulf et interessant sammenfald. Både Lasse og Martin stod på toget i Odense. Det er faktisk rigtigt. Så, Fischer, du skal en tur til Fyn. Tag en snak med togpersonalet. Vi er interesserede i passagerer, der kører regelmæssigt på ruten. Spørgsmålet er, hvor langt han nåede. Altså, sandsynligheden taler for, at han er dræbt allerede søndag aften 22.10, da han ikke har aflyttet morens sidste besked. Så vi står altså med et interval mellem 17.47, da han står på toget i Odense, og til 22.10, da moren ringer forgæves. Og for at komme til sin far i Ålsgaard, så skal han skifte tog på Københavns Hovedbanegård. Til Kystbanen og igen i Helsingør. Hvor langt nåede han? Mødte han sin drabsmand i toget, eller mødte han ham, mens han ventede på at skifte? Det skal vi have fundet ud af. Kæft, hvor ser du smadret. Ja, det er bedst, du tager ind på hotellet og tager et par timer, ikke? Jeg tager det. Nej, hold op. Det kan jeg passe sagtens. Claus Munk Andersen? Ja. Thomas Lacour, Rigspolitiets rejsehold. Har du tid i et øjeblik? Ja, naturligvis. Man har fortalt mig, at det var dig, der kørte toget sidste søndag aften. Ja, det er korrekt. Ja. Kan du så huske, om den her dreng var med? Er det ham, de fandt i skoven? Ja. Han hed Martin. Han steg på toget i Odense 17.47 og skulle til Ålsgaard. 17.47, så skal han skifte København. Ja. Og det er på hovedbanen 19.18, og toget mod Helsingør afgår 3 minutter senere med ankomst 20.12. Det vil sige, så skulle han være taget herfra 21.00. Ja. Og du siger sidste søndag aften 21.00. Ja, den her dreng. Nej, der var ikke nogen med. Der var ikke nogen med? Slet ikke nogen? Nej. Det er ikke usædvanligt. Tidlig søndag aften. Der var nogle unge mennesker, der stod på i Hellebæk 21.13, men ja, det var de første. Hvad tid kører du? Om søndagen altid klokken hel. Noget med billet? Det trækker du i toget. Nå. Jamen, tak skal du have.
Gerningsmanden smider liget af toget. Det havner i Brombærkrattet. Senere går han tilbage og samler det op og bærer det de 200 meter ned til åen. Og det besvarer faktisk de tre spørgsmål, vi har haft. Hvorfor har vi ikke fundet nogen dækspor, drengens rifter og Brombærtårnen? Jamen, hvordan skulle det kunne lade sig gøre? Jeg mener, dørene, de kan jo slet ikke åbnes, mens toget det kører. Nej, det tror jeg ikke. Jo, så skulle det jo holde stille. Kan det lade sig gøre? Nej. Medmindre, at togføreren selv er involveret. For øjnene af alle passagererne. Han fortalte mig, at der ikke var nogen passagerer på den afgang, før Hellebæk. Men det kan jo godt være, at der har været én passager. Martin. Hvad hedder den togfører? Claus Munk Andersen. Nej, vi har ikke noget på ham. Jeg synes, det er virkelig tynd. Jeg synes, vi skal få ham ind og få en snak med ham. Hej. Hej, Ida. Tak for sidst. Ja, selv tak. Der står en gift kvinde nu. Hvordan gik det? Uforglemmeligt. Hvad laver du her? Er I ikke på den sag med ham drengen i Helsingør? Jo, men han stod på et tog her i Odense, så... Jeg skal lige snakke med en togdame. De har sådan en speciel afgang i weekenden, hvor børnene er under opsyn, hvis de rejser alene. Var han på skilsmissetog? Ja. Ja. Hej. Ja, hej. Og så hils Flemming, eller? Ja, jeg tror ikke, jeg snakker med ham. Den tror jeg lige, jeg skal have igen, hvad siger du? Da jeg nåede hjem til Silkeborg efter... Ja, Flemming havde jo ventet mig dagen før, så han spurgte selvfølgelig, hvorfor jeg var blevet nat til. Det fortalte du ham ikke? Jo, jeg gider ikke at starte mit ægteskab med en løgn. Det er det dummeste, jeg nogensinde har hørt, Ida. Han tog det faktisk meget pænt. Ja, men hvad? Han dukkede bare ikke op i kirken. Det nu. Så vi stod med 200 gæster og værelser på 6 forskellige hotel og kroer i byen. Okay. Ej, undskyld, det er jo ikke sjovt. Jo, det er en god historie. Jeg er også ret vild med den. Min far, han er mere forbeholden. Han havde lånt 125.000 i banken til at betale gildet. Ej, prøv lige. Ja, men det er jeg ked af. Altså, men det var ligesom ikke mig, der havde fortalt ham det. Skal vi tilbage allerede i aften, eller? Ja, det bliver nok nødt til. Du vil være med til at afklare nogle ting for os. Min vagt var lige afsluttet, så det er da helt i orden. Det er da en afhøring af Claus Munk Andersen. Det er søndag den 22. oktober. Klokken er 20.19. Til stede er K.A. Thomas Lacour og undertegnet K.K. Inget Dahl. Ja. Vi tror, at Martin blev kastet af toget, efter han var dræbt. Kastet af toget? Ja. Det var da forfærdeligt. Hvilket tog? Dit. Altså Hornbækbanen. Men det forstår jeg ikke. Altså, den dreng, du viste mig forleden, han var ikke med fra Helsingør sidste søndag 21.00. Det er du helt sikker på? Ja. Men altså, toget holder jo en pause på Helsingør station. Hvad laver du der? Nå, men jeg plejer at læse lidt avis og spise min madpakke og sådan den slags. Kunne Martin så ikke være stedet på, uden du havde bemærket det? Ja, for den sags skyld kunne en anden person vel også være stedet på. Jo, altså det kan jeg selvfølgelig ikke helt udelukke. I mener vel ikke, at drengen er dræbt i mit tog, mens jeg selv har kørt det og så kastet ud? Nej, det var dog forfærdeligt. Stakkels dreng. Har du selv børn? Nej, desværre. Er du gift? Nej.
Måske en kæreste? Ikke lige for tiden. Men du har haft? Ja, selvfølgelig. Er det en, vi kunne få lov til at tale med, tror du? Hvorfor det? Undskyld, kan man overhovedet åbne dørene i toget under kørslen, uden at du vil bemærke det? Nej, det er selvfølgelig rigtigt. Det kan man ikke. Så du mener altså alligevel ikke, at Martin kan være smidt af toget? Nej, det må jeg nok indrømme. Nej. Med mindre selvfølgelig, du selv har gjort det. Hvad vi har? Ja, jeg siger, hvis der ikke var andre passagerer, så kunne du selv have standset toget og smidt Martin af. Gjorde du det? Smed du Martin af toget? Altså, hvad er det, du siger? Jeg spørger dig, om du dræbte Martin og smed ham af toget bagefter. I beder mig om at komme her og hjælpe jer. Og så skal jeg høre på det der. Klokken 20:23, afhøring afbrydes. Vi har lige hørt fra Fischer. Togdamen kunne godt huske, at Martin var kørt med forud. Ja, okay. Var det bare det? Nej, Fischer spurgte også, om det var hende, der havde kørt med Lasse dengang. Det var det ikke. Det var derimod en mandlig kollega. Men hun kan ikke huske navnet. Hun kunne derimod godt huske, at han var flyttet til Nordsjælland. Vi fandt ham i Lasse-sagen. Som togfører, så blev han rutinemæssigt afhørt dengang. Hans navn er Claus Munk Andersen. Klokken er 20:23. Afhøringen fortsættes. Du har tidligere kørt på strækningen uden til København. Ja, det er korrekt. Du var faktisk togfører på det tog, som Lasse kørte med. Du kan godt huske den dreng, der blev dræbt for godt og vel 2 år siden. Ja, selvfølgelig. Og nu har du kørt til et tog med en anden lille dreng, der er blevet dræbt. Jeg har ikke kørt med Martin. Det har jeg jo allerede sagt. Men Claus, i Lasse har... Vent lige lidt. Ved du, hvad jeg tror, Claus? Jeg tror, Martin sidder og venter, da de tog kører ind. Jeg har ikke set ham. Nej, det er meget godt. Helt nøjagtigt, hvor længe holder toget? 21 minutter. 21 minutter. Det er så en lang tid. Der kan man godt nå at komme i snak med en lille dreng. Men er han nem at komme i kontakt med? Spørg dig, om han vil se styrehuset. Det plejer at være meget spændende for drengen i hans alder. Skal han så op og sidde på skødet, så han bedre kan se instrumenterne? Jeg ved ikke, hvad det er, du taler om. Nå, men så kan jeg hjælpe dig lidt. Jeg taler om ham her. Martin Simonsen, han nåede at blive 11,5. Det er ham, jeg taler om. Skal han så tisse, Claus? Nej. Var det ude på toilettet, det skete, Claus? Jeg har ikke set ham. Nej, hvad går der galt? Begynder han at skrige, eller græder han, eller hvordan reagerer han? Hvad så bagefter? Så lader du ham ligge ude på gulvet ude på toilettet og låser døren? Hvorfor bliver du ved? Og standser toget og smider ham ud. Gjorde du det? Hvis han er kommet med toget fra København, så har han været på stationen i 26 minutter, før jeg kører ind. Han kan jo have mødt hvem som helst. Vi stopper. Nej, vent lige lidt. Du svarer ikke på det, jeg spørger dig om. Vi stopper. Vi skal bare lige have en blodprøve. En blodprøve? Hvorfor det? Så behøver vi ikke forstyrre dig mere, men det er der vel ikke noget imod? Eller? Nej. Okay. Bare vent her, så kommer der en læge. Klokken er 20:29. Afhøringen afsluttes. Hold kæft, hvor har vi fået mange henvendelser. Efter at TV-avisen fortalte, at Martin og Lasses mor var den samme. Og de måske begge har mødt deres strafmand i toget, og telefonerne ikke står stille. Nej, men vi har vores mand nu. Nå. Måske. Togføreren fra Hornbækbanen. Der er ellers er sket, der har set drengen stå af kystbanetoget i Esbjerg. Ja, vil vi anholde ham, ikke? Ej, hør nu lige her. Vi har ikke fået en eneste henvendelse om, at drengen rent faktisk er nået til Helsingør. Nej, vi skal selvfølgelig have tjekket alle henvendelser først. Hvorfor skal vi det? Hvorfor skal vi spilde vores tid med det? Han løber ingen vegne. Dag. Hvis du kommer med mig. Vi tager hans DNA, og så lader vi ham gå.
Lakura, gå nu hjem og sov. Jeg skal nu se at komme i gang. Jeg er nødt til at køre hjem i aften. Godnat. Hvad er det? Ja, det fremgår med al tydelighed. Det må være din spøj. Nej. Antabus, du er latterligt. Jeg talte med Ulf. Er det mindre ydmygende, hvis du skal tage pillen op på teaterchefens kontor? Det vil han aldrig gøre imod mig. Jens, jeg kan ikke. Jeg skal spille i aften. Det er kun et lille glas. Ja, det kalder du det jo. Behøver vi at jogge rundt i, hvorfor de ikke ønskede dig længere ind på Folketeater? Det har jo ikke noget med det at gøre. Jeg har fået nok af alt det rod. Jeg skulle have gjort det her for længst, det ville have sparet spæk to for meget. Jens. Hvis ikke du tager den pille, så går jeg fra dig. Jeg ikke forstår, jeg ikke kan få fat i Tobias. Han lød at ringe. Har lagt en besked på telefonsvaren? Godmorgen. Dinget. Nå, hun var glad for at se dig. Ja, som end. Hvor er Lakur? Jamen, der er vist også en, der er glad for at se ham. Nå, for sent igen. 2 dage i træk. Ja, men til gengæld så har han ikke været syg 5 år, så det går nok, tror du ikke? Tak skal du have, Jan. DNA'en er positiv, det er Claus. Så lad os komme afsted. Hvor ligger du der? Hvad er klokken? 1:30. Er du syg? Ja. Jeg fik det lidt dårligt der. Efter jeg havde kørt Helene til toget. Ja. Du havde ret. Det var Claus. Okay. Han er død. Det skulle ligne et selvmord, men han var død, da han blev klynget op. Thomas, hvor har du det slag fra? Hvad lavede du efter, at du kørte Helene til toget? Det kan jeg ikke huske. Jeg kan ikke huske. Jeg kan huske noget, at jeg tænkte, at Claus måske var stukket af. Har du nogensinde været ude i Claus' hjem?
Dine fingeraftryk er derude.